Og man kan synge med, hvis man vil. Veronica, Veronica, hvor er din blåa hat? Den svensk-hollandske visesanger Cornelis Vreeswijks sange og liv er omdrejningspunktet for Cornelis Band. De puster nyt liv i hans gamle sange og efterladte tekster med deres egne fortolkninger og fortæller om Cornelis Vreeswijks omtumlede liv. När det dagas. Det startede faktisk, da jeg var barn. Mine forældre de havde nogle af hans plader i reolen, hans LP-plader. Og der er vi altså tilbage i 70'erne, hvor jeg begyndte at høre nogle af hans ting første gang. Og han skilte sig lidt ud fra det musik, som jeg ellers hørte som barn. Det var også noget Gasolin og ABBA og Shubidua og sådan noget. Han havde sådan en lidt anden måde at optræde på. Det var lidt som om, han selv på hans pladeindspilninger, det var lidt som om, han stadig var live og spillede for et publikum. Det kom sådan meget ligesom ud over en eller anden scenekant, selvom der jo ikke var nogen scenekant der på plade. Så, og det tror jeg, selvom jeg ikke forstod, hvad han sagde som barn, så var der et eller andet ved det, der gjorde mig nysgerrig. Så, og det fortsatte. Og så skete der så det, der blev stor eller voksen, ung teenager, at så kunne jeg godt tænke mig at komme ud og høre en koncert med ham. Og jeg er vokset op i den by, der hedder Hundested, som ligger i Nordsjælland. Og så skulle han give en koncert i nabobyen Frederiksværk. Og der har jeg været omkring 18 år eller sådan noget. Jeg havde glædet mig til det, men desværre så blev jeg syg og kunne ikke komme til den koncert. Og så tænkte jeg, men det når jeg så nok en anden gang, så næste gang der bliver en chance, så må jeg se om der. Desværre så døde han kort tid efter. Så jeg fik aldrig set ham live, og det var rigtig ærgerligt. Veronica, Veronica, slå din parasoll. Din vän har gått ifrån dig, men spelar det någon roll? Det finns så många andra, det hittar säkert en när det dagas. Og det er præcis det, man godt kan synge med på, ikke? När det dagas, ja, lige præcis. Så gik der jo så en årrække. Han forsvandt lidt ud af Danmarks bevidsthed i årene efter han var død. Han har stadig været meget berømt i Sverige, og er det stadig den dag i dag. Men han forsvandt ligesom ud af vores danske bevidsthed, og jeg glemte ham sådan set også indtil omkring slutningen af 90'erne, hvor jeg gik på lærerseminaret, og så var der pludselig ved en fredagscafé, sådan en fredagsbar der, så var der nogen, 3 mennesker, der havde sat et lille repertoire af Cornelis numre sammen, og så spillede de det, og de gjorde det fremragende, glimrende, og jeg var meget begejstret, fordi pludselig hørte jeg de her numre, som jeg jo genkendt fra min barndom, og tænkte, gud ja, hvor var det godt? Altså, hvorfor hører man ikke det mere? Så jeg har spurgt den her trio bagefter, hvor kan man høre jer henne? Og så sagde han, det kan du ikke, det var bare sat sammen til lejligheden, så det kan du ikke, det var bare i aften. Og så tænkte jeg, det var da ærgerligt, og i flere år gik jeg rundt og tænkte, det burde nogen gøre, det her. Lave et orkester, der spillede Cornelis Vreeswijks musik, fordi der er masser af godt, og han er jo ekstremt produktiv. Han er jo nået at udgive 40 plader på en karriere, der kun varede nogle af 20 år, ikke? Så han har jo et kæmpestort repertoire. En husvagn som drar kan ej få bli kvar, för fart är en livsviktig faktor. Och parkera den ej, se det vågar man ej, för då släpper de boten med traktor. Så farväl då mitt tält och mitt sprakande bål, farväl varje vandringsman som saknar ett mål, och farväl med den sista zigenaren. Farväl med den sista zigenaren. Assistent på besök, du får 3 rum och kök och lära bokstäver att rita.
och tv och bil och kläder med stil får jag köpa begagnat på krita. Så farväl då mitt tält och mitt sprakande bål. Farväl varje vandringsman som saknar ett mål. Och farväl med den sista zigenaren. Farväl med den sista zigenaren. For det første så spreder han sig over næsten alle musikgenrer. Altså det er både visemusik, det er bluesmusik, det er jazzmusik, det er samba, altså latinmusik, det er rockmusik, det er country, det er finske drukviser, gammel klassisk, altså Bellman har han jo spillet, så der er næsten ikke nogen genre, han ikke har berørt. Selv den genre, som ikke har nogen betegnelse, nemlig sjove sange, har han også begivet sig ud i. Så han er jo meget alsidig, og så laver han det her, altså når han optræder, og når han agerer og spiller, så er han jo sådan den helt klassiske troubadour, hvor han spiller op af publikum, har nogle sjove kommentarer mellem numrene, og i numrene nogle gange også, og et frækt blink med øjnene, og sådan enormt til stede, og alligevel meget afslappet. Og det så uden en gudsbenådet skribent, og en fremragende. Han er faktisk tit underkendt, men han var en rigtig dygtig guitarist også. Det bliver tit overset. Så han havde jo sådan en stor palette af kunst og musikalitet i sig. Og det er jo svært ikke at blive fascineret af, hvis man også selv spiller musik. Så jeg tror, det var det. Og jeg kan også godt selv lide det der med at være den, der sætter gang i løjerne, ikke? Altså, det er også derfor, jeg tror, det er derfor, jeg er skolelærer. Så det er sådan, det der med at sætte lejen i gang, eller sætte undervisning i gang, eller sætte selskabet i gang med det her. Så det passer godt til mit temperament. La da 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 da, la da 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 da. Varje kväll vid 8-tiden går jag stigen ner från berget. Och så hoppar jag på bussen som går till Kobackevanna. Jag har badet, jag har duschat, luktar gott om hela kroppen. Och så börjar jag gå och jag tål att tittas på. Dansa samba med mig. Aj, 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 aj. Jag är bra, jag är bra. Har du tid och pengar, då köper du min samba. Har du tid och pengar, då köper du min samba. Vi startede som en trio, sammen med 2 musikere, der var læst på konservatoriet her i Aarhus. Og hvad hedder det? Der spillede vi sådan set bare Cornelis' egne numre, så det var sådan lidt coverband. Og det var en kæmpe stor fornøjelse. Jeg lærte rigtig meget musikalsk af de her to. De tog mig sådan lidt i skole med, hvordan man fortolker musik og laver sin egen version af numrene. Selvom at der var en måde, Cornelis gjorde det på, så skulle vi jo ikke gøre det sådan. Det var meget, meget lærerigt. Men så på et tidspunkt, så skulle de så noget andet, og så stod jeg alene og havde samtidig fundet en bog med nogle af de tekster, som Cornelis han efterlod sig. Fordi han døde ret pludseligt som 50-årig, eller blev syg og døde, og efterlod sig en masse tekster, som man ikke ved, hvordan skal lyde. Så fandt jeg den her bog, hvor der var samlet mange af de her tekster, og fandt så dem, der havde rettighederne til det. Det var et advokatkontor i Stockholm, og skrev til dem og spurgte, om jeg måtte få lov til at sætte musik til nogle af teksterne. Og det var så heldigt, at det måtte jeg gerne. Hej, mina vapenbröder. Av kriget blir man hes. Ty rösten är det sista som en soldat kan mista. Utan att få protes, utan att få protes. Av kriget blir man hes. Jag hade en vapenbroder för 3 minuter sen. Fick han ett skott i pannan och som en blixt försvann han rakt in i tystnaden, rakt in i tystnaden för 3 minuter sen. Ja, jag hade en vapenbroder och bariton och han. Ett fosforbomb föll neder och
och spred sig på hans kläder. Jag hörde när han brann, jag hörde när han brann och bariton och han. Ja, jag hade en vapenbroder som hade en skön tenor. Den hördes häromdagen. Han fick ett skott i magen. Han sjöng så gott det går. Han sjöng så gott det går. Han hade en skön tenor. Han havde faktisk skrevet, at alle må få lov til at lave min musik. Og det medførte så, at jeg ikke bare fik lov til at sætte musik til hans tekster, men jeg fik faktisk også lov til at få en masse af rettighederne. Det vil sige, at vi deler rettighederne, så jeg har rettigheden til musikken, og han har rettigheden til teksterne. Så det er 50-50. Meget usædvanligt, det får man stort set aldrig lov til med nogle andre kunstnere. Der kan man måske være heldig at få nogle få procent. Så det kom bag på mig. Det var ikke derfor, jeg gjorde det, men det var sådan en ekstra lille gave oveni. Men det var sådan en del af Cornelis' tankegang, at jeg har taget fra musik og kunstskatte i mit liv, så alle må så også have lov til at bruge min kunst. Så det kom jo mig til gavn på det tidspunkt. Men da jeg så stod med de her ting, så skulle jeg jo indspille dem. Og det var der, at det der svenske blev en udfordring, fordi jeg var godt klar over, at hvis jeg skulle til at indspille det på plade, så ville det blive for evigt. Og så, det var nemt nok, når man var ude og synge nogle af hans kendte sange og sådan noget, så kunne man også godt gemme sig lidt i, at det lød lidt dansk og svensk. Men når det skulle indspilles, så måtte jeg prøve at få lært, så det lød lidt mere svensk. Og så var jeg så heldig, at min ekskone, hun havde et par gode kolleger, eller hun havde en god kollega, som var opvokset i Sverige, men havde danske forældre. Så hun forstod begge sprog, men talte flydende svensk. Og hende fik jeg til at hjælpe mig. Og så opfandt jeg sådan set sammen med hende et svensk sprogkursus. På den måde, at jeg tog de her tekster med til hende i den første undervisningslektion, jeg var hos hende. Så tog jeg dem med, og så bad jeg hende om at læse teksterne højt på svensk, langsomt og tydeligt. Og så optog jeg det på diktafon. Og så gik jeg hjem, og så lavede jeg simpelthen papegøjeøvelsen og efterabede hende, og lærte at sige det på samme måde som hende. Og så kom jeg tilbage til næste lektion, og så byttede vi roller, så læste jeg op, sådan som jeg synes det skulle lyde. Og så rettede hun mig og sagde, det skal ikke lige lyde sådan her, den vokal skal drejes lidt, og sådan udtaler man ikke det ord, og så videre. Mens vi optog det hele. Og så havde jeg en ny lærersession, så gik jeg hjem og øvede det nye, og frem og tilbage. Og i løbet af 5-6 gange eller sådan noget, så havde jeg så fået lært at udtale de her ting korrekt. Og da jeg så skulle i studiet og indspille det, så havde jeg hendes søster med, for hun var lige så dygtig til det. Hun var så med som supervisor eller coach, som det hedder i studiet, og rettede mig hver gang jeg sang noget, eller udtalte noget forkert. Så på den måde så kom vi meget tæt på. Jag är mina vapenbröder. Av kriget blir man hes. Till rösten är det sista som en soldat kan mista. Utan att få protes, utan att få protes. Av kriget blir man hes. Altså, jeg plejer at sige, at jeg overlever af at spille musik, fordi jeg har sådan et beatjob som lærer. Altså, jeg kalder det et beatjob, fordi jeg underviser faktisk kun 2 dage om ugen. Og så har jeg sat resten af tiden af til at komme ud og optræde så meget som muligt. Så ja, sådan er det jo i musik og kunstbranchen. Der er det sådan lidt et patchwork, et kludetæppe, man må sætte indtægterne sammen med alt muligt. Til gengæld så har man rigtig meget selvforvaltet tid, og det priser jeg meget højt. Saskia har ett namn med klang. Hon jobbar på ett pilsnerpang. Häller av öl åt grabbarna. Grabbarna tycker hon är bra. Grabbarna tycker hon är bra. Sen är det ingen mer med det.
så ska hon vindögt se. Fast hendes blick är ren och klar, väcker den löje hos en var, vækker den løje hos en vor. Jeg vil kun undervise i musik. Jeg er også uddannet engelsklærer, men jeg vil kun undervise i musik. Det er det sjoveste. Der er ikke noget federe end at spille musik sammen med børn. Det er hele taget med mennesker, jeg ved godt, det er et kaosfag, og de fleste lærere, de hader det, og vil helst ikke have musiklektioner. I'm sorry, jeg elsker det, jeg synes, det er sjovt. Når det spiller, så spiller det bare. Hun er tyst og ubemærkt. Hendes uniform er stærkt. Når nu forældre, så kunne man gøre, som jeg gjorde med min søn. Sige til ham, prøv at høre her, du bor i Danmark. Vi har visse kulturelle ting, vi skal kunne i Danmark. Vi skal blandt andet kunne spise med kniv og gaffel. Så det skal du lære, enten du vil det eller ej. Og jeg har det sådan, at når man bor i Danmark, så skal man også kunne forstå og betjene i hvert fald et instrument, så man ikke sidder i et eller andet selskab og er fuldstændig uforstående, når der er nogen, der taler om musik. Så man bare kan gøre sig en lille smule forståelig. Så jeg sagde til ham, da han var 8, nu skal du høre her, du skal spille et instrument og gå til det i 1 år. Og du må selv vælge hvilket. Og han havde aldrig nogensinde interesseret sig eller vist interesse for et instrument. Men da jeg sagde det til ham, så sagde han, så vil jeg gerne spille klaver. Og så fint, og du skal bare gå 1 år, og så må du sådan set selv om, hvad du vil. Og han spiller stadig, og nu er han en voksen mand på 19 år. Jeg let min blik gå op til svært. Det var faktisk mødan værd. Jo mere den såg, jo mere den fandt. Hun var et rent utroligt grann. Hun var et rent utroligt grann. Når de kommer op i de store klasser, så kan de jo vælge musik på valgfag. Og så er motivationen selvfølgelig, at de har en udfordring, de skal op til eksamen. Så der plejer jeg ligesom at tage dem i hånden og sige, vi skal sammen løse det her problem, at I skal altså komme igennem en eksamen, og det er ikke bare en hvilken som helst eksamen, det er jeres første eksamen, for det er nyt, at musik er et valgfag, og nu skal man faktisk op i det i 8. klasse. Så det er før, de skal op i det rigtige eksamen. Det er deres livs første eksamen. Så derfor så præsenterer jeg det som en udfordring, som vi skal løse sammen. Det er den ene måde, og den anden måde er, at jeg siger til dem, prøv at høre her, når I spiller musik, så bliver I simpelthen kloge. Fordi der er lavet forskning, der viser, at når man spiller musik, så bliver man dygtigere til matematik, og man bliver dygtigere til sprogfag. Og det er et eller andet med, at der er nogen, der kan fortælle det meget bedre end mig, men det er et eller andet med, at hjernen den lærer at krydskoordinere, når man kan lave 2 forskellige ting med rytmer og sådan noget, og synge samtidig. Og så kan man simpelthen multitaske. Og det er åbenbart en fordel i andre fag også. Og jeg kan også se det på mine elever. Dem, der er dygtige i sprog og matematik, de har lettere ved at lære musik. Og dem, der lærer musik og bliver gode til det, de bliver bedre i de andre fag. Så der sker et eller andet der. Jag har sett Cornelis i Trevignano, nära vattnet på byns promenad. Ett av Italiens skönaste ställen. Han verkade frisk och glad. Han satt där med Elvis och Bob Dylan. Och Johnny Cash var också där. De pratade om knark och om brudar, men mest om det första tyvärr. Sen började de prata filosofi. Dylan jämförde kapital med ett mjöl. Elvis han var tyst hela tiden, och Johnny Cash gick efter öl. Plötsligt kom Ann-Katharin, eller var det någon italiensk tjej? Ja, det var lite svårt att se exakt, för solen den bländade mig, eller kanske var det några öl. Det sista jag såg var Cornelis gå med tjejen eller Ann-Katharin, med avundsjuka blickar från de andra och med hennes hand i sin.
Altså, der er jo også det der med musik, at det er jo virkelig et en detailbeskæftigelse, fordi det er måske den eneste sådan hyggebeskæftigelse, og i hvert fald det eneste fag, hvor man lærer at forstå konceptet tid ned i mindste detalje, fordi alt skal time, man er nødt til at ramme det samme beat, og det skal være sådan helt ned i små detaljer. Jeg tror ikke, der er noget andet fag, hvor man er nødt til at forholde sig til tid så indgående. Og det er jo en fordel, at man kan time i forhold til hinanden, når man, altså i sociale sammenhæng, ikke? At man kan fornemme hinanden på den måde der. Og det er altså simpelthen et krav i musik, at man får lært det. Hvis ikke man kan det, så kan man ikke være med i et band ret længe. Jan Milton, der var jeg. Og lidt Bob Dylan. Det vore skönt om det var sant, men jag har ljugit. Jag beklagar, men ibland är det så att man drabbas av ett tvång att dikta, fantisera och hitta på. Jag såg faktiskt Cornelis när jag var liten på en rastplats vid Helsingör. Men det låter ju inte så exotiskt som Trevignano gör. Och där fanns ingen Elvis eller Bob Dylan, och ingen Johnny Cash eller Ann Katharin. Nej, det var bara jag och Cornelis en kort sekund, en oförglömlig stund. Ja, en oförglömlig stund, en oförglömlig stund.